Hejsa. Jeg er landet i de mest fantastiske og energifyldte omgivelser her på Vejle Fjord. Og det er der en helt bestemt årsag til. Og det er faktisk muligt for dig også at blive en del af det her. Jeg hedder Malene Solborg, og den 17. juni, der har jeg booket Krystalsalen lige hernede til mit helt nye seminar, som har boblet i lang, lang tid, som jeg har kaldt Tænd din livsenergi. Du kender det garanteret godt, at de dage, hvor du står op, og du bare sprudler og glæder dig til en ny dag, det er de dage, hvor du også føler, at livet virkelig giver mening. Det er de dage, hvor du kan se alle mulighederne, og du også tror på dig selv. Og det er også de dage, hvor du måske ligefrem tør at folde nogle af dine drømme ud. Der er også nogle andre dage, hvor det sker det stik modsatte. Og lige præcis på det her seminar, der vil jeg gerne lære dig, hvordan du kan få mange flere af de der fede dage, hvor livsenergien bare bobler. Så det bliver en dag, hvor jeg deler og guider dig i alle værktøjerne. En dag, hvor du får lækker energigivende frokost herude. Og en dag, hvor vi forhåbentlig er rigtig mange, der skal dele energien sammen. Og når du går hjem, så ved du også, hvordan du kan gå hjem og arbejde med den her livsenergi i din hverdag, så det kan blive en del af dit liv. Det er 17. juni, det er fra 10 til 18, og du skal være rigtig hjertelig velkommen. Du tilmelder dig lige herovre. Håber vi ses. Hej hej.